Hej og velkommen til Kennys køkken. I dag skal vi lave Kenny-creme. Det lyder måske en lille smule frækt og ulækkert. Vi skal bruge en blender, ægblommer, persille, eddike, olie, salt og peber og så et lille bit snas hvidløg. For at lave en mayo, som det her jo i virkeligheden er, så er det noget med, at man kører nogle ægblommer seje med noget salt. Så jeg starter med at smide ægblommerne i. Sådan får den her æg altid så godt fast. Der er tre æggeblommer her, og de ryger bare luks ned i bunden. Så har jeg noget hvidvinsædike, som jeg hælder over et glas. Der skal cirkus lige så meget eddike i, som der er æg lidt mindre. Måske to, det der svarer til to æggeblommer. Jeg hælder lige her, og så siger jeg, at det der. Det skal lige være tre æggeblommer, og så to æggeblommer i eddike. Der kan altid komme mere salt i, men til at køre det her sejt, som man lige skal, der skal jeg i hvert fald noget salt til at starte med. Smasko, tand ninja den der på, og så er det ellers bare at køre det her helt lysegult og sejt. Nu har det i hvert fald fået lidt smaskotand dernede, og salten skulle meget gerne være blevet smasket ud i det. Og så er det nu, at man skal begynde stille og roligt at køre sin olie i. Når man laver mayo her, så er det en rigtig god idé at hælde det i en tynd stråle. Det fede ved mayonnaise, det sjove mayonnaise, det er sjovt fede, det er, at mayonnaise jo faktisk tykner og bliver tykkere end olie og æg jo er, fordi det emulgerer. Og det er sprøjter og skummer her, så jeg prøver lige at lave sådan en lille hold for her. Ah, men altså, for helvede, det sprøjter op i øjnene og alt muligt. Og nu begynder det faktisk at samles også til en mayonnaise. Så skal vi have noget af det her hvidløg i. Og jeg tror faktisk, at jeg vil lige presse det ned i. Man kunne også godt lige have smidt det med ind i starten af blenderen her. Og det er der ikke noget med at gøre, at jeg glemte det. Åh, det er forkert hul, som man siger. Wow, hvidløg, det er meget sådan, altså meget for meget. Eller kan godt være meget for meget. Jeg ved ikke, om I kender det her med, at man har fået en, for eksempel en guacamole, hvor der er hvidløg i. Så jeg har valgt et lille bitte stykke hvidløg, og så kommer jeg faktisk kun bare lige sådan lige lidt i. Giver lidt... Kan man stille den her? Ja, det kan man nemlig. Og så prøver jeg bare stille og roligt her, og få lidt mere olie i, fordi jeg skal lige have den til at suge. Stille og roligt, ganske lidt olie i ad gangen. Og nu begynder den her mayonnaise at sætte sig så meget faktisk, så den er, det kan jeg lige prøve at vise, så den faktisk er sådan helt creme fraiche 38-agtig. Og så er det faktisk rigtig fint. Man skal passe på, jeg kan se det her, det kunne godt skille lige om lidt. En måde, man faktisk lige kan redde det lidt på, hvis det er ved at skille og faktisk få det til at blive tyndt nok til, at jeg kan køre det her i, det er ved at komme en lille bitte smule vand i. Og skære den lige en lille smule vand. Bare et par dråber. Og det jeg lige gør nu, det er, at jeg tager min dejskraber og lige får samlet lidt af det her inde og midten. Fordi det har sat sig fast op ad siderne, og det er, fordi den er blevet rigtig, rigtig dejligt tyk. Og så er det lidt nu, at vi gerne vil komme vores krydderurter i. Jeg har valgt at tage noget persille. Krusbasille, for det var, hvad jeg havde. Jeg har slået hele planten ihjel, og der var ikke helt nok, så jeg har også taget noget basilikum. Og man kan jo egentlig tage de her grønne krydderurter, man har lyst til, at den skal smage og komme i. Så jeg fyrer bare hele muligtjavsen op i, for jeg er ikke bange for, at der kommer for meget krydderurter i her. Og stilke kan man også smide med, også på persillen, hvis de ikke er sådan helt grenagtige. Og så giver jeg den lige et par puls. Og så tror jeg sgu bare, at vi starter den på helt ninja. Der er noget væske i de her forskellige krydderurter, så det begynder automatisk også gøre dem lidt tyndere, jeg kommer lidt mere vand i. Så nu tror jeg, vi prøver at køre den lidt tykkere igen med det her olie. Og nu er den ligesom kommet op i et niveau her. Altså hvis jeg havde haft dobbelt opskrift, så havde jeg jo haft den sådan heroppe omkring, måske halvanden gang opskrift. Så havde jeg haft det heroppe omkring, og så havde den nemmere kunne suge det ned. Problemet er, når det ligger nede i bunden, så begynder den at kaste med det, og det er det, jeg kæmper lidt med her. Ikke? Så jeg prøver at køre en lille smule mere olie her. Jeg starter den lige stille og roligt. Thank you.
Men meget heldigt for mig, så passer det lige præcis med den her mængde olie. Må jeg lige den her ned, for den er ikke så pæn at se på. Tager min dejskraber og får skravet lidt ned her. Og det er altså blevet mega lækkert. Jeg tager lige et andet kamera her, fordi så kan jeg lige filme lidt ned i, for det er fandme flot. Den er blevet rigtig, rigtig fin, den her. Den er lidt tyndere end almindelig mayonnaise her, men den løber ingen steder. Altså, jeg tager lidt mere op her. Så kan man se, at den har lidt, lidt tyndere creme fraiche. Altså, den kan godt løbe af, men den er lækker. Det smager så sindssygt godt. Det er syrligt. Der er smagen af krydderurterne. Det har mangler en lille bit smule salt, men det er fandme ikke meget. Jeg tror ikke engang, jeg gider at køre peber i, fordi selvom der er meget lidt hvidløg i, så har den faktisk stadig den her lidt attack-agtige ting, som frisk hvidløg kan have. Altså, den kan virkelig få det kørt ud. Jeg kan slet ikke se, der er krydderurter i. Altså, det er bare, som om jeg er kommet grøn frugtfarve i, og det skal man ikke. Der skal så meget her mere salt i. Og så får den lige en pulser her med det sidste salt. Jeg troede, jeg havde sådan et vildt vægtglas, men det har jeg ikke, men jeg har den her. Den her creme, den kan bruges til alt muligt. Til sandwich, til fisk, eller til jamen, altså, smid den på forskellige ting, og så finde ud af, hvad det er, der ligesom skal ske. Og fordi der er vand i, så får den ikke det der mayonnaise, ligesom, hvor det kan blokke på samme måde. Jeg kender godt sådan noget mayonnaise, hvor det ligesom kan skæres ud. Den bliver sådan lidt mere flydende og cremeagtig. Nu prøver jeg det her. Jeg har ikke mere at sige. Man skal passe på, at man ikke kommer til at bruge den som dip. For det er så bliver man en flot fyr. Det gør man. Der kommer meget mere. Og følg med i Masterchef. Masterchef. Fordi tapas, det er den personlige buffet. Tak for i dag. Vi ses. Au revoir, farvelis, goodbye.